Yips. Ja, så kører vi ind på Hangman, som er rødt spor. Der er lidt sten, så vi klipper lidt rødder og noget pops og noget sat op. Så det er nok et af de mere populære spor. Mange folk på spor. Men det er også ret fint. Drop herinde. Jeg har kigget på det en enkelt gang. Jeg har kørt den enkelt gang, og jeg tænkte, at vi kører det igen nu. Hup. Og jeg er lidt oppe her. Hup. Så er det blodet. Stå med røret der. Løse sten. Uden om der. Og så er bøden snart. Det er godt stødt ned. På et tidspunkt, så kan man køre ind. Og tage expert line fra de kender. Hvor man skærer nogle bøden af. Og så får noget mere stejlet. Det er en lille smule med. Men det er ret sjovt. Det flår faktisk meget godt. Hup. Åh, der er lige lidt breakbump. Der er lidt noget bump i det her. Vi kører på lige nu. Der er mange gennemkørsler. Der er mange folk, der er bremser. Hup. Så kombinationen og noget drop på noget hop her, som er en ret fin lille sektion. Der er ikke sådan ikke de vanvittige store, nok til det kilder lidt i mauset. Og lige det første drop her, kommer der sådan en sender her, den skal man ikke lige for mig på. Så kommer en lille drop her, og så kommer der en, hvor vi skal hoppe. Åh, ikke nok den her gang. Okay. Ja. Lidt for lidt fart der. Den er altså bare klam, den rode der. Her kan man så vælge, om man kører burns et godt stykke ned, eller om man vil køre noget mere stejl. Og med stejl, så er det rigtig stejl. Og drops, der skal køres. Hop. Og GoPro, den snyder nok rimelig meget her. Altså, rimelig stejl. Rimelig meget fart. Hvis man slipper bremser. Og der er nogle gaps og noget, man kan tage, hvis man er tosset. Men der er et lille hop her, og så lander man bare med anker og tror det. Vi kører lige ud, der er et bøm dernede faktisk også. Nu er vi ud. Hup. Og der er lige deroppe her. Hup. Der er lige ud. Stå med røret der.